De forskellige erhverv er fordelt på 3 hovedgrupper. De primære, de sekundære og de tertiære erhverv. De primære erhverv er de råstofudvindende erhverv, de sekundære er de råstofbearbejdende erhverv, og de tertiære er de serviceerhvervene. Fordelingen af de 3 hovedgrupper har ændret sig meget gennem tiden. Det har den franske økonom Forestier vist med sin model. Modellen viser, hvordan der i starten var flest primære erhverv som landbrug, fiskeri osv. De sekundære og tertiære erhverv var ikke så udbredte på den tid, da de fleste levede af landbrug. Efterhånden som industrialiseringen gjorde landbruget mere effektivt, var der brug for færre mennesker i de primære erhverv, og de begyndte i stedet at beskæftige sig med de sekundære eller tertiære erhverv. Derfor kan man se en fremgang både i de sekundære og de tertiære erhverv. Fremgangen er størst i de sekundære erhverv til at starte med, men efterhånden bliver fremgangen størst i de tertiære. Derfor kan man se en fremgang både i de sekundære og de tertiære erhverv. Men efterhånden, som der også kommer maskineri, der gør de sekundære erhverv mere effektive, bliver der flere og flere i de tertiære erhverv. De tertiære erhverv er stadig i stor fremgang. Samtidig med, at der behøves færre og færre mennesker i de primære og sekundære erhverv, kommer der også flere og flere forskellige slags tertiære erhverv. De primære erhverv har i Danmark udviklet sig fra at være den største erhvervsgruppe til at være den mindste. Men selve erhvervene har også ændret sig. Før i tiden var man nødt til at flytte rundt i takt med, at naturen ændrede sig, men man fandt senere ud af metoder til at genbruge det samme stykke land igen. Så kunne man blive boende på det sted, man oprindeligt havde fundet. De første bønder drev svedjebrug, hvor de brændte små stykker areal af skoven af, fordi asken gav næring til jorden, så jorden kunne dyrkes. Men på et tidspunkt ville der ikke være mere tilbage, og man var tvunget til at flytte igen. Da man opfandt den første plov, betød det, at man ikke var tvunget til at finde nyt jord, men kunne bare blive boende ved de samme marker hele ens liv. Ploven er dog senere blevet udviklet, først til hjulploven, som var tung og besværlig at styre. I dag har man traktortrukne plove, som er mere effektive, fordi de er nemmere at vende og skærene kan drejes. Det var historien om de primære erhverv og deres udvikling.